Onsdag aften tog SønderjyskEs ligahåndboldhold imod Aalborg. Både SønderjyskE og Aalborg håndbold er kommet godt i gang med den nye sæson, da begge hold sejrede i pokalturneringen og dermed er avanceret til kvartfinalerne. Aalborg har oprustet på flere pladser, både i bagkæden og på fløjene, så der venter en stor opgave mod et hold, der rigtig gerne vil revanchere sig for en lidt skuffende sæson sidste år, fortalte Morten Henriksen inden kampen. Vi har et kort indslag fra kampen, hvor vi følger spillerne i deres første opgør på hjemmebane. Men forinden har vi bedt nogle fans fortælle om, hvad de forventer af holdet og de nye spillere. Hvilke forventninger har du til SønderjyskEs kamp i dag? Jeg har ikke de høje forventninger, så jeg tror ikke, de vinder. Måske uafgjort. Tror du, det er på grund af de skader, de har? Eller? Det er på grund af skader, ja. Hvordan tror du, holdet bliver klaret sig i løbet af sæsonen, når først skaderne er blevet kvidt? Så tror jeg, at de kom ikke i slutspil, men de bliver nok i ligaen, ja. Hvis man kigger på skadeslisten, som der er stået om i bladen, så kan det godt være, at det går hen og bliver en lille smule svært. En lille smule stramt, men lad os nu se, om ikke det lykkes. Nu er hjemmebane jo det er et fort. Det har det i hvert fald været i tidligere sæsoner, og sidste sæson måske ikke så heldig, men ellers så er det lidt et fort, så jeg tror, det bliver lidt svært for Aalborg. Nu er det selvfølgelig også i starten af sæsonen, så lad os se, om ikke det lykkes. Hvis så kigger i hele sæsonen, tror du, de kan komme med i slutspil? Så bliver det på en af de sidste pladser, tror jeg. Der har jo ikke været så stor udskiftning på spillersiden. De har ikke fået så mange tilgange, og så mister de jo blandt andet Gullerud. Det bliver svært, når de skal klare sig godt. Det må se, det er... Med alle fansene på plads var det nu at vente og se, om holdet, trods de mange skader, kunne holde trit med Aalborg og fraviste det ene point, eller i bedste fald begge point. Kampen var meget jævnbyrdig i de første 10-15 minutter. Om SønderjyskE mistede troen eller blot var for ukoncentreret, er ikke til at sige, men der kom en masse fejlafleveringer og flere afbrændinger. Aalborg fik mere og mere tag på kampen, som den skrev frem, og halvlejsresultatet på 7-13 må siges at være fortjent, da Aalborg havde styr på spillet. SønderjyskE fortsatte med at brænde i anden halvleg, og på intet tidspunkt tillod Aalborg SønderjyskE at komme tilbage i kampen, selvom de i en overgang havde en kort periode med gode redninger af Torsten Friis. Aalborg øgede afstanden konstant i anden halvleg og vandt også fortjent med 15-28 på bedre spil. Vi bad assistenttræneren fortælle, hvordan han synes kampen forløb. Hård oplevelse. Det var ikke det, vi havde sat næsen op efter, selvom vi godt vidste, at der skulle en mindre sensation til, hvis vi skulle vinde herinde i dag, sådan med tanke på de skader, vi har og har haft, og den opstart, vi har haft som følge af det. Men vi har selvfølgelig håbet på, at vi kunne være med længere ind i kampen, og måske endda stjæle point, hvis vi kunne komme så langt, men vi er ikke overrasket over, at vi halter efter, sådan som præmisserne nu har været, men at vi vil selvfølgelig gerne have leveret et bedre resultat. Hvor ser du, det går galt? Er det i forsvaret eller i angrebet? Jeg synes, det er lidt over det hele. Altså, vi er udfordret over en bred kamp sådan hele vejen igennem. Første halvleg lykkes vi egentlig med at få stablet et okay forsvar på benene, hvor vores undertalsperiode koster lidt for meget, men 6-6 står vi fint og har også nogle gode redninger.
anden halvleg falder vi sammen i defensiven, og det har vi slet ikke råd til, sådan som ting har været lige nu, fordi det er måske mest op i den anden ende, hvor man sådan kan se følgerne af den opstart, vi nu har haft. Ja, fordi i første halvleg, der er fuldt jo sådan godt med lige i starten, så er det ligesom, så gik det fuldstændig i stå. Er det så på grund af skaden, tror du? Jamen, det skal man på. Det skal jo ikke stå og virke som en undskyldning, men altså, jeg synes, vi starter fint forsvarsmæssigt, som sagt, og vi er jo med sådan en 15-17-18 minutter ind i kampen, og Aalborg har mindst lige så svært ved at score, som vi har oppe i den anden ende. Og så er det en blanding af, at vi får nogle udvisninger, der koster lidt, og vi brænder også så mange chancer. Det må vi også sige er kendetegnet for de sidste måske 50 minutter af kampen, at vi brænder utrolig mange store chancer. Og det er jo også lige så meget individuelt nu på dagen, der er skyld i, at man brænder sådan nogle chancer. Ja, for jeg synes også, i første halvleg, det havde I også et par afbrænder, det som var næsten helt sikre inden, men det vil de ikke. Nej, altså man kan sige, at Aalborgs målmand, han står i hvert fald en rigtig flot kamp. Og som sagt, vi kan ikke skyde det nødvendigvis på opstarten, at vi brænder de chancer. Altså der skal større kvalitet til, hvis man skal score på en svensk målmand, der er tæt på den svenske landsholdstrup. Ja. Og det må vi bare sige, der var kontant afregning i dag. Vi scorer ikke på de chancer, vi kom frem til, og det kan også ses på måltavlen. Ja, altså sige, vores egen anden målmand, han gjorde det fantastisk helt i gang de sidste minutter, hvor han var inde. Ja. Jeg så, han var reddet i hvert fald 3 ud af 4 her til sidst. Det var imponerende, synes jeg. Jamen, Thorsten arbejder sig ind i anden halvleg og ender med at stå helt okay, og stod også fremragende i de sidste 20 minutter i pokalkampen, vi vinder i Skanderborg. Så synes egentlig generelt, at vores målmandsduo gør det, de kan i dag. AB står en ganske fin første halvleg, så kan man sige, at Thorsten har måske lidt svære vilkår i anden halvleg, og arbejder sig ind i anden halvleg, så han slutter okay, det var fint. Hvad kommer det røde kort til at betyde? Ja, man får ikke karantæne for det, for det var for 3-2-års udvisninger, så det kommer ikke til at betyde andet end, at vi godt kunne have brugt forårs i sidste del af kampen, og jeg synes, han var lidt, nogle af dem var lidt tynde, og det var også lidt uheldigt, den næst sidste, han får hernede, det hvor han glider i et returløst fase og kommer til at tage benene på Vismark, og det er jo på ingen måde forsætteligt, men udvisningen er nok god nok, så det var lidt træls, at vi mistede ham tidligt. Næste kamp, så der ser I vel fremad nu? Ja, altså vi havde det fokus inden kampen her, at vi skulle prøve at have nogle ting med, og selvom man nok skal grave lidt dybt efter så tungt et nederlag som det her, så er der helt sikkert nogle ting, vi kan tage med, og der er også nogle ting, vi lykkes med trods alt, og det skal vi prøve at lægge på, det vi havde med fra pokalkampen i Skanderborg. Nu spiller vi på lørdag i Skanderborg, og der har vi i hvert fald en god oplevelse med fra i fredags, og vi håber selvfølgelig på, at vi kan lære en bedre indsats at gå op og tage 2 point op i Skanderborg. Ja, held og lykke. Ja, tak for det. Målmanden Anders Gubi Petersen fik en skade, men alligevel var han for fortrøstningsfuld i forhold til de kommende kampe. Jeg vil sige, at der er en del ting, der gik galt i forhold til, at vi står her og tabte med 13 mål. Jeg synes generelt set, at vi spiller okay forsvar i løbet af hele kampen. Mangler måske er til en redning, men forsvaret synes et eller andet sted, i hvert fald specielt i første halvdel, synes jeg, at vi står glimrende. Man kan sige, at når vi scorer 15 mål, så er det selvfølgelig for lidt. Så kan man så begynde at diskutere, om det er fordi, at vi ikke kommer til chancerne, eller om vi ikke kan score på chancerne. Jeg synes, I har været mange afbrænder. Det må man så sige, og det kan man så sige, at det er jo så et eller andet sted positivt nok, at vi formår at spille os igennem. Så det er jo med at tage de positive ting med fra sådan en kamp her. Vi ved godt, at vi er presset på ressourcer nu, og så derfor bliver vi nødt til at finde de her små ting og tage dem med videre til de næste kampe. Og vi må også erkende, at som Aalborg spiller i dag, og som vi spiller, så har vi et stykke vej til at kunne konkurrere med dem. Men nu er I så i den heldige situation, I skal have Skanderborg, som I lige har slået. Det kan jo give lidt ekstra selvtillid, eller hvordan ser du på det? Ja, altså nu skal vi hurtigt smuldre den der kamp ud af tankerne, ikke også? Og så må vi se frem mod Skanderborg. Vi har heldigvis en god oplevelse derfra fra i fredags af, hvor rigtig mange ting fungerer for os i den kamp. Og skal vi se, om vi kan finde nogle af de ting frem igen. Det er jo ingen tvivl om, at Skanderborg også har set på, hvad vi kom med, og hvordan vi greb kampen an. Så må vi se, om vi kan dække op for det, vi kommer med.